betjeningsvejledning, brugermanual, monteringsbeslag, sikringsbeslag, hængelås, pose med 4 skruer og ragpluk, samt en ekstra børste. Montering kan herefter påbegyndes. Mål 150 cm fra gulv til overkant af monteringsbeslag. Kontroller at beslaget er i vatter. Og afmærk de 3 huller. Anvend 6 mm bor til boring af de 3 huller. Isæt ragpluk og skru vægbeslaget fast. Pix off hænges på beslaget og trykkes derefter på plads. Sikringsbeslaget monteres, så Pix off ikke kan flyttes uden først at anvende værktøj i nedtagningen. Bakken monteres i de 2 slisser tættest på væggen. Stikket sættes til 220 volt med jord og 10 ampere sikring.